Det er en af de få sange, vi har nedskrevet i et dansk middelaldermanuskript på dansk. Og den hedder Mit hjerte brænder hit som bål. Så kommer der lidt andet. Og så Brug lav de bus Maria. Og det handler altså om at lovprise Jomfru Maria. Så det er sådan en sjov sammenblanding mellem dansk og latin. Så der kommer sådan nogle danske ord, der kommer noget latin, og så er det sådan rundt regnet halvdelen af det, man kan forstå. Det minder man virkelig ud til latin. Der er jo nogle gange sådan nogle virkelig latinkyndige til stede, og så vil vi bare prøve at undskylde. Det er klart, nej.